Vi hedder IT Jobbank, og vi er Danmarks største IT-jobportal. Det vi grundlæggende gør, det er, at vi matcher IT-kandidater med virksomheder. Og igennem tiden så har vi faktisk hjulpet med at besætte mere end 60.000 stillinger. Her i salg sidder vi og rådgiver vores kunder. De slår stillingen op som IT-supporter-montører. Hvad er det for en mand, de skal ud og finde? Hvad er kulturen i virksomheden? Er der noget, vi skal være specielt opmærksom på? Jamen også. Vores kandidatbase, kan man sige, det er vores varer. Vi har cirka 50% af de IT-profiler, der er i Danmark i vores database. Så er de ikke her, så er de svære at finde andre steder. Det at have en kandidatbase er utrolig vigtigt, og især når den er så kvalitetssikret og god som vores. Fordi det gør rent faktisk, at virksomhederne nemmest hos os kan finde de CV'er, de IT-kandidater, som de har brug for. Det, der er rigtig vigtigt for os, det er, at vi laver det helt rigtige match mellem IT-kandidat og virksomhed. Så vi forsøger faktisk at gøre en positiv forskel for begge parter. Mit arbejde er gjort godt nok, når det er sådan, at jeg har fået ansat for en virksomhed. Lige så snart, at virksomheden får ansat en ny medarbejder, så er jeg lykkelig. Vi er ikke tilfredse, før at begge parter er tilfredse. Vi har masser af erfaringer at komme med, og vi er en relativt lille organisation, som har specialiseret sig inden for IT. Det er det, vi er rigtig gode til. Når det er sagt, så er der masser af humor. Der er konkurrence. Specielt herfra. På den gode måde. Fordi det holder jo mere end et år. Men tag nok i overvejelse, så... Der er ikke langt fra ord til handling hos os, men vi er også en del af Stepstone-gruppen, og det gør også, at vi har en stor koncern i ryggen. Så tror jeg vil få en af vores konsulenter til at ringe til dig. Vores succeskriterie er naturligvis, at virksomheden finder den helt rigtige IT-kandidat, og at IT-kandidaten bliver rigtig tilfreds og finder drømmejobbet.